Jeg har en kontur reliefpasta, som jeg vil forvandle de her lys med, så jeg regner med at få et rigtig romantisk og rustikt look samtidig. Jeg starter lige i kanten, og den er meget tynd, fordi den er til at arbejde med meget fine ting med. Men det jeg gør, det er, at jeg starter i det små og det tynde. Og så når jeg kommer lidt længere ind i projektet, så tager jeg en saks, og så klipper jeg lidt af tuden af, og så får jeg så nogle større effekter. Her lægger jeg nogle dråber ned langs siden, og efterhånden så laver jeg det hele tykkere. Jeg lægger et lag ovenpå igen, og så begynder jeg at lave det tykkere og tykkere, både dråberne og ind imellem dråberne. Der skal være forskelligheder, men der skal ikke være åbninger ind imellem og huller. Jeg er færdig med alle tre, og det synes jeg egentlig kommer til at se meget godt ud. De er blevet lidt kraftige i strukturen, og det var ligesom jeg ville have det. Derfor tager jeg nu en maling, en hvid kosmermaling. Det er en volurmaling. Lysene vil få et mat udtryk, og sådan en meget, meget dejlig maling at arbejde med. Kommer godt ind i alle kroge og hjørner, og så speeder jeg op, så det ikke går for lang tid med at male. Nu nærmer jeg mig bunden og klar over, at jeg dummede mig, fordi jeg skulle have haft en tallerken under, som kan dreje rundt. Men jeg havde så travlt med at starte med at male, så nu har jeg problemet, men jeg henter der bare en og sætter den ind under, så jeg kan male uden at male på mine hænder. Jeg bruger den faktisk meget. Den er her, og så vil jeg lige lægge et papstykke, fordi så kan jeg jo bare male ned på pappet. Jeg ved godt, det ser ud som om jeg har malet på den også med alt muligt. Det har jeg også. Men det vil jeg ikke nu. Nu er det bare at få sat lyset uden at få for meget maling på hænderne. Og så prøv at se, hvor nemt det er, at jeg bare kan dreje den rundt efterhånden, som jeg kommer derud af. Der er jo også andre muligheder. Jeg har også brugt en paptallerken. Og det man så gør, det er, at man faktisk starter med at tage et lille stykke nederst på lyset. Eller den ting, man har, der skal stå på paptallerken. Og så har man et mellemstykke, man kan holde på, så kan man tage det øverste, hvis man vil vende og dreje det, som her, hvor man skal ind og ud mellem strukturen. Og så kan man så sætte den og så dreje rundt, når man skal male noget. Her er en paptallerken. Og så har jeg jo bare ventet med at tage det nederste, ligesom den første. Så jeg kan se, så kan man jo male ned på paptallerkenen, og så få det underste af lyset her. Det var så de 3 lys, som jeg er færdig med. Så vil jeg vise, hvordan de ser ud med lys i, og senere vil jeg integrere dem i min hvide hjul. Min hvide, rustikke
jul, som også er lidt romantisk.